Bilen er lavet af Mathias, Emil, Esben og Andreas. Og bilen hedder Nancy, og det er N for Esben, og E for Emil, og S for Andreas, og det sidste I for Mathias. Bilen er lavet af gamle brædder og søm. Det har taget 2 uger at lave den. Emil havde en gammel klapvogn, som vi fik hjulene af. Alt træet fandt vi på genbrugspladsen. Vi fik en skruemaskine af Åge, vores lærer. Fordi vi lavede den, var Emil og Esben, der gerne ville lave den. Og Andreas og Mathias synes, det lød sjovt. Så vi lavede den. Og vi har en elastik til sådan, den ikke falder af. Afprøver. Hvad? 3, 2, 1. Yay! Prøv at tage en tur rundt i bilen. Hvor står vi? Og filmeren er Andreas Munkengaard. Og ja, vi er så fra fjerde. Så. Hej, jeg hedder Laura, og jeg hedder Katrine. Og vi vil gerne lave en guitar. Ja. Jeg har en idé. Okay. Så, nu er vi færdige. Jeg har lavet en seddel, hvor der står alt muligt, hvad vi har lavet. Seddel, punch. Ja, du kan selv se. Er den ikke flot? Jo. Og den her har vi lavet ud af en papkasse, 2 sugerør, 3 elastikker, endnu et paprør, og så de her trædåser. Vi aner ikke, hvad det hedder. Nej. Og nu vil vi faktisk gerne spille en lille sang, der hedder Frida og Pingo, som Ane bag kameraet har skrevet. Ja. Frida og Pingo, nu skal vi spise flamingo. Frida og Pingo, nu skal vi vinde i bingo. Og den bliver ved i 10 timer. Men vi gider ikke synge hele sangen. Og det var så det fra i dag. Og hele filmen er lavet af Sebastian, Ane, Laura og mig. Jeg tror ikke. Her er NØRD-projektet, og vi skal lave en flyvebil. Og vi har ikke fået sat hjul og nogle andre dele på. Og vi kan heller ikke afprøve den, fordi der er sne, som I kan se. Og der var is på søen. Ja. Skal vi godt kigge på den? Ja. Men alle delene, og på genbrugspladsen, og fra min mors arbejde, og fra skolen. Det her, det er så vores projekt. Det kan godt være, at det ikke ser så seriøst ud, men det er min seriøst. Ja. Og så står der noget på den. Og så herinde, der skulle der være flamingo. Men det valgte vi at tage ud, fordi det hele tiden røg ud, og vi kunne bruge det så. Derfor tog vi det ud. Og hernede, der står der O, det er for Oliver og mig. Og Mikkel, det er for vores filmkameramand. Og V, det er for Victor. Der står og holder den. Og så står der NØRD. Og NØRD. Ja, men
Hej, jeg hedder Oliver. Vi kommer fra Blåvandshugskole 4. A, og det her det er mit hold. Hej, jeg hedder Michael. Hej, jeg hedder Tobias. Hej, jeg hedder Jens. Hej, jeg hedder Mathias. Hej, jeg hedder Patrick. Hej, jeg hedder Mads. Og det her, det er vores svømmehal. Og ja, det blæser ikke i dag, så vi må selv dreje den rundt. Men ellers kan den sagtens dreje rundt og det hele. Ja. Så det. Den virker godt nok udmærket. Ja, det er det. Det var lidt ærgerligt, at det ikke blæser der. Desværre har vi ikke nogen planche, og som jeg gerne skulle måske hænge herom. Vi har ikke haft tid, men i det mindste er det godt, at vi har vores vindmølle her. Ja, og vi har så, altså vi kan godt fortælle, at det skulle stå på planchen, det er, at vi har malet dem her, og så har vi brugt en fil til at lave sådan nogle huller, så man kunne proppe dem her ind med en hammer, så de kunne komme ind, og så har vi skabt 2 huller, så man kunne putte det her rør ind, så har vi sat tape rundt om de her rør, eller den her hvide i, her, hvor vi har skært, og så kunne det bedre dreje rundt. Og det var så vores vindmølle. Jeg hedder Eva. Og jeg hedder Lonnie, og hende der filmer hedder Nana. Ved at undgå at køre en hel masse gange. Vi bruger cykler til at knuse dåser, vi ved, at det er dem, der rækker rundt og knuser dåser. Og nu vil vi så gerne vise, hvordan den virker. Og her ligger dåsen så. Faldt den ud. Så faldt den ud. Tada! En helt perfekt knust dåse. Og vi slutter herfra. Håber